Så er vi sgu tilbage igen. Så er vi tilbage. Nå, Velkommen til. velkommen til. Det er den første. Lige lidt mindre guitar. Ja, det er ordentligt. Så. Vi kører temaet fra første afsnit, den 1. december. Og grunden til, at vi har valgt at lige køre det julekalender tema, det er simpelthen fordi i 1991, Jesper, Hvad skete der? det første afsnit af det julekalender blev sendt der. Der var jeg jo minus en del år gammel. Vi har pyntet op Ja. af Nissemand Ja. og Merry Christmas fra Fadforbund. De har sgu lige været inde over her i dag. Det er faktisk sjovt, at de kom ind over. Ja, Det er jo tilfældigt. så, Og men så, vi kører en par 2 på portvin. Og det er jo fordi, vi godt kan lide det, så meget. Ja. Ja. Så, ja. Så nu skal vi lige have lidt i glasset, skal vi ikke? Hvad har du fundet til os? Jamen, jeg synes, at vi prøver lige at holde op en gang, så vi kan se på det. Skal jeg også gætte det her år? Nej, jeg tænker bare, at vi sådan hygger os lidt om det. Okay, fair. Hvad har du fundet til os? Jamen, En 20-års Tawny. Ja. Ikke dumt. Det er, at vi lægger hårdt ud. Ja, Ja. det, jeg har jo ikke så meget at sige, så jeg tænker bare, Skal vi vi bare skal bare skåle? smage på den. Skal vi ikke det? Skål! Skål. Skål. Ej, den er altid god. Ja, det er en klassiker. Det er den. Altså, ud fra at vi ikke har flere i gang allerede, så synes jeg, det var, at den skal starte på rangliste nummer 1 herovre. Numero uno. CC. Og skal vi ikke lige, jeg tænker lige, vi stiller ranglisten frem her, så kan man lige se. Jamen, skal vi så ikke bare skåle nu, og så vender vi jo tilbage over. Der er jo faktisk, fordi Vi skal jo fejre. det er den første søndag, ja. Den er god nok, Det er Jesper. sgu da glemt alt om. Den er du fuldstændig glemt. Jamen, ved du hvad, Har du en lille gave nede ved hjørnet? Nej, men jeg tror sgu, du har en gave lige derovre, lige i ånden derovre. Nej, det har du. Du har et gave over dit hjørne. Har vi ikke så gaver? Nå, så skal jeg lige opstå en gang, det her. Jeg skal op og stå. Nej! Nu har jeg aldrig. Det skulle vel ikke være en selveste Fernet. Det er jo en fejlebranche, det er det. Jeg er målløs. Jamen, det er du tit. Altså, det er jo bare et stadig lokaltort eller noget lige i stedet. Ja, true. Ja. Jamen, det er jo. Ja, jeg tror lige. Ja, der vil du godt lige sige, at du skal supplere op der. Jamen, vi siger da skål på første advent, det gør vi da. Skål. Nå. Jamen, Ja, vi har lidt glemt noget nedtælling, faktisk. nedsætning, det ved jeg ikke, om man kan sige, men vi laver en countdown til noget rigtig specielt i år. Ja. Og det er jo... Jeg er ikke så hurtig til hovedregning. Nej, men det er jo fordi vores countdown, den går lidt ud i tiden, og den tænker jeg lige, vi snakker Men vi tager den lige videre, den anden. Vi tager den sgu lige den anden i morgen. Ja, vi tager den i morgen. Kom tilbage. Ja. Men så er der ikke bare andet, så skål. Jamen, skål på. Skål på den gamle.